Godt, det kommer vi til også, det kommer vi til. Nu skal vi lige have, nu skal jeg sige, formandens beretning. Vores formand for markedskomiteen og det hele for Døllefjeld Musemarked, Ole Ottosen, kommer lige frem her og lige vil gerne blive velkommen og sige et par gode ord til alle sammen. Damer og herrer, Ole Ottosen. Rigtig hjertelig god eftermiddag, mine damer og tøser. Så er det 10. gang, vi er samlet. For 10 år siden, der var der 150 dejlige festklædte damer til damefrokost. Og se nu, nu er I samlet over 1000. I er henteragtigt 1057. Giv os alle bifald! Damefrokost og Dølle. Og det er jo noget, alle taler om. Så det vil jeg ikke bruge tid på nu. Jeg kan godt selv se det, men jeg har også fået det skide på at sige, hold kæft, hvor ser I godt ud alle sammen! Som formand for markedet, så er jeg rigtig stolt af at kunne byde jer velkommen. Og så vil jeg selvfølgelig slet ikke holde nogen beretning. Jeg vil ønske jer en rigtig god eftermiddag. Men, pas på vores tjenere. De er for at give jer en god fest, og de skal også holde til klokken 16. Og det skal I. Bifald til dem! Da det er 10. gang med damefrokost, og det er jubilæumsår, jamen så har vi gjort noget helt specielt særligt ud af det for jer. Vi plejer at trække lod om en stor rejse i udlandet et eller andet sted. Men det er jubilæum, og så er en rejse jo ikke nok. Så hvad siger I til 2? Men endnu bedre, hvad siger I til hele 3 rejser? Så køb alt det lotteri, I overhovedet kan komme i nærheden af. Så kommer I til Tyrkiet, når I går på Døllefjeldet. Eller en dato i fremtiden. Og så har jeg ikke med at sige ordet til Mr. DJ Fransen, som selvfølgelig er her. Skal han også have en velkommen? Sammen med selvfølgelig husorkestret, der vil sørge for, at stemningen bliver fuldstændig uforlignelig. Er I klar, piger? Så fyrer den af! Velkommen! Skål! Og samler det her ind. Så I bestemmer selv, om I har flere løjer, så kan I sagtens købe flere løjer. 10 kroner per løj, og vi har masser af dem. Så køb dem bare løs, og man er med, som sagt, med nogle rejser fra DSB-rejser. Så ved I det. Altså 10 kroner per løj, skriver jeg snart og mobilnummer på, og så er I, så er I med i konkurrencen. Thank you.
skål! Så skal jeg bare være på samme tidspunkt lidt højere. 1, 2, 3! Sådan der! Er vi klar? Ja! Så skal vi være 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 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